Siden 2003 har vi spillet Combat Arts i Danmark, hvor vi har skudt efter hinanden med sikkerhedspil og buer. Og det har fungeret rigtig godt, og sporten har bredt sig til det meste af verden. Siden 2011 har vi haft Danmarks mesterskaber. Og ja, nu kommer det mærkelige. Buskydning Danmark har fået 250.000 kroner af DIF til at udvikle en sport, som allerede er opfundet, allerede er udviklet. Jeg har haft en konsulent ansat i, jeg ved ikke hvor mange måneder, til at udvikle et spil, som ikke kan spilles. Og så synes vi, det er rigtig uheldigt, hvis det bliver forvekslet med den sport, vi har og bruger, som vi har udviklet. Så den konsulent, som er blevet sat til at udvikle sport, er en, der ikke ved noget som helst om Combat Archery. Så reglerne er sådan samme sur med ting, man har fundet rundt omkring på nettet. Spiller griber en pil affyret af modspilleren, hvor en hjemslået spiller kommer på banen igen. Hjemslået spiller. Ja, det kunne godt være sådan noget Google Translate. Ja. Nu bliver det rigtig morsomt. Der også står også i reglerne, hvad der skal være på banen, når man spiller. Der står, der skal være 10 buer per bane. Og så stod der et ord her, jeg ikke kendte, der skulle være på banen. En venue dressing. Ja, jeg går ind og googler, hvad en venue dressing er, og finder det så inde på en hjemmeside, faktisk ikke som en del af spillet Combat Archery, men mere som en anden event, som det her selskab har. Og det er åbenbart kommet med ved en fejl i reglerne, som man har jo lavet et eller andet, hvor man har overført eller kopieret reglerne, og så har man fået den her venue dressing med, som er en papkanin. Nu kan I se et eksempel på Bueskydning Danmarks regler, som vi har testet. Og ja, det er jo ikke til at finde hoved og hale i. Nu er det slut. Det gik godt nok stærkt. Holdet vandt, der kom ned med fladet. Og ja, man ved det jo faktisk ikke, fordi man skal jo tælle pointene. Man skal jo se, hvor mange gange folk er ramt, og det er jo helt umuligt. Det kan jo ikke lade sig gøre. Der var en, der kom ned med fladet, som sikkert ikke bliver ramt tre gange. Man får point, hvis man kommer ned med fladet, og man får point, når man rammer modstanderne. Og samtidig så skal dommerne jo tælle, hvor mange gange de forskellige hold og de forskellige spillere er blevet ramt. Det er jo helt umuligt. Prøv at se igen her, om I kan se det nu, når I har set det en gang allerede. Heldigvis var der ikke nogen kanin med. Altså, det virker ikke som om det er gennemtestet. Nogle børn kunne have lavet bedre regler end det her. Allerede efter få spil vil folk komme op og slås om fanen, for de gælder åbenbart om at løbe hurtigst op og få fat i fanen og løbe ned den anden ende af banen. Og ikke så meget om, hvor mange gange man egentlig bliver ramt. Til Danmarksmesterskabet kommer der tre forskellige typer spil, og ingen af spillene giver nogen mening. Men vi forstår det ikke. Vi forstår ikke, at man skal spille med dårlige masker og dårlige buer. Sød kanin. Ja, men det er jo bemærkelsesværdigt, at Bueskydning Danmark får 250.000 kroner af DIF, plus at der er sponsorer, der har smidt penge efter det her. Og ja, og man så skal have en kanin med på banen. Og desuden så giver det ingen mening, når der allerede er regler i Danmark, som fungerer, og der sikkert også er mange regler i udlandet, som fungerer, at man så går ind og opfinder sine egne regler, som ja, i hvert fald som vi har spiltestet, ikke virker. Det giver ingen mening. Eller også er det her bare et forsøg på at lave en eller anden dødsejler, hive nogle penge ud af noget, smide dem ind i et eller andet, som allerede er dødsdømt, fordi ja, hvem vil have en kanin med på banen, og hvem vil spille nogle spil, der ikke fungerer? Vi er i hvert fald lidt kede af, hvis vi bliver forvekslet med den her nye slags Combat Archery, og vi er også lidt kede af, at man kalder det Combat Archery, fordi at der kunne godt være en forveksling.